Yes, stor kamp, derby, parken. Hvad er det for en dag? Jamen forhåbentlig en fantastisk dag. Solen skinner. Vi forventer udsolgt parken. Igen, vores fans bakker os fantastisk op, så vi er klar til at betale tilbage på deres fantastiske opbakning. Hvordan skal I gøre det i dag med 3 point? Kom tilbage på sporet efter en mavepuster i torsdags? Jamen det er klart, vi har fået snakket kampen igennem i Silkeborg, som vi selvfølgelig ikke var tilfreds med. Vi tabte i en kamp, som jeg jo egentlig synes, de første 60 minutter er ok. Vi har lidt problemer den sidste halve time med at håndtere det her med at komme bagud. Det har vi fået evalueret, vi har fået den parkeret, og så har vi haft alt fokus frem mod den næste vigtige kamp, og det er jo i dag et derby. Vi ved, det betyder rigtig meget, ikke kun for vores fans, men også for os i forhold til at komme tilbage på sejrstimen igen. Og 2 ændringer igen, ligesom forrige kamp, Rooney og Babacar fra start. Hvorfor? Nå, men som jeg har sagt hele tiden, vi har en fantastisk bred trup, hvor der er hård konkurrence om alle pladser, så det giver jo trænerteamet mulighed for ligesom at sige, hvad er det, der er brug for. Lige netop den kamp, vi står foran, og der har jeg på fornemmelsen, at de to står rigtig skarpt og kan være med til sammen med de 9 andre og forhåbentlig skabe det resultat, vi alle sammen håber på i eftermiddag. Hvad er det for et kampbillede, du forventer i dag? Om derbys ved, at vi har deres eget liv. Det skal vi være opmærksom på. Det vil sige, at der vil være masser af intensitet, nærkampe, andenboldspil. Så håber vi, at banen er en lidt bedre beskaffende, så der også skal blive spillet noget god fodbold. Og så tror jeg, det handler om at tage de muligheder, der kommer. Der kommer formentlig ikke mange, men tage de muligheder, der kommer. Og så er det jo det hold, der er skarpest i felterne, der formentlig løber med sejren. Hvad er det for nogle dyder, I skal finde frem for at gøre ondt på Brøndby i dag? Jeg synes, den seneste kamp, vi spiller ind mod Midtjylland, synes jeg, vi viser nogle af de dyder, vi gerne vil i forhold til det udtryk på banen, i forhold til energi, intensitet, fight, duel, styrke, men samtidig producere og skabe de chancer, der skal til. Godt spil i perioder, når der er mulighed for det, men den intensitet, den skal vi være klar på igen, fordi gør vi det, så kan vi få overtaget i kampen. Jeg tænker, revanchelysten, flok løver, du har nede i omklædningsrummet, hvordan fornemmer du, at sulten er for at gå ud og vise, at det var en enig svale i torsdags? Nå, som jeg sagde, vi er jo alle sammen skuffet efter torsdag, men det var første gang i måske over et halvt år, vi har tabt en kamp i Superligaen. Det vidste vi, det ville komme på et tidspunkt. Det er selvfølgelig altid ærgerligt, når det kommer. Nu handler det om den reaktion, som skal komme derpå. Vi har haft nogle gode dage på træningsbanen. Alle ser klar og fokuseret ud, og det tror jeg, det der er vigtigt, at vi har parkeret det, der er sket, med at begynde at kigge fremad. Nu venter der en fantastisk eftermiddag forhåbentlig i parken, og den ser vi frem til.